Jeg tror, min idéer ligger i en masse ting, jeg ser og oplever i min dagligdag. Og det er både en masse samfundsting, det er mennesker omkring mig og stemninger og situationer. Og så er det noget så banalt som det kan være et logo på en kebab-restaurant, eller det kan være nogle grimme tennissokker, jeg ser på en fyr, der venter på bussen. Bittesmå fragmenter af den verden, der på en eller anden måde for mig virker mest ægte, når den har nogle fejl. Jeg synes bare, at mennesket er super, super fascinerende, når man kan se finurligheder, eller dårlig humor, eller alle de her ting, der får folk til at have noget kant og noget charme. Og alle mine billeder har en masse fejl, som jeg rigtig, rigtig glædeligt putter i det. Fordi det sidste, kunsten skal være, synes jeg, er for finpoleret og for konstrueret på en eller anden måde. Jeg kan godt lide, at få mennesker kan lægge mærke til nogle interne referencer. Jeg kan godt lide selv at høre en sang, og efter først lang tid finde ud af, når det er det, han refererer til. På samme måde vil jeg rigtig gerne putte nogle små oplevelser ind i mine billeder, så man også på kryds af niveauer kan altså en 5-årig kan opleve mine billeder, og det kan en 65-årig også. Og alt efter, hvad du ligesom lægger i det, kan du... Du kan se det meget, meget banalt, simpelt, men du kan jo også få en lidt mere langhåret, akademisk, snobbet oplevelse af det. Man kunne sidde til et bryllup med en bordherre, der spørger, hvad man laver til daglig. Der giver ofte op. Så vælger jeg simpelthen at banalisere, hvad jeg laver alene for kontekstens skyld. Jeg laver nogle billeder, kunne jeg finde på at sige, og uden at det skal lyde arrogant, så har jeg simpelthen ikke kræfterne til at forklare. Jeg har kræfter til at vise, hvad jeg laver, og det er det, der virker bedst.